Jonas skal til fest, så han skriver til bilen, at den skal komme og hente ham. Bilen starter med det samme. Bilen er fyldt op med kameraer og sensorer fra den ene ende til den anden, og har den nyeste teknologi inden for selvkørende biler. Og bilen er derfor 100% autonom. Kan I høre bilen? Nej vel, det er fordi bilen kører på hydrogen, og den bliver drevet frem af en elmotor, så den er helt stille og samtidig helt grøn, da den kun udleder en smule vand. Og dørene åbner endda helt af sig selv. Jonas går hen til bilen. Han sætter sig ind, lukker døren og sætter sig godt til rette. Derefter indtaster han adressen på, hvor festen skal afholdes. Og derefter kører bilen hen til den angivne adresse. Nu kan Jonas helt lovligt tjekke de nyeste updates, mens bilen kører. Jonas ankommer til festen og ved, at festen slutter kl. 2, så derfor sætter han bilen til, at den skal komme og hente ham kl. 2. Jonas stiger ud, og bilen er ved at løbe tør for hydrogen. Det kan den selv mærke, og den ved, at den ikke skal være i brug i noget tid, så den kører hen til en tankstation og bliver automatisk optanket. Bilen ved, at den skal hente Jonas kl. 2. Den regner automatisk ud, hvor lang tid det vil tage for at nå til festen, og så begynder den at køre, når det passer tidsmæssigt. Bilen ankommer til festen kl. 2, og Jonas er meget træt og beruset, men det gør ikke noget ved hans kørsel, da hans bil kører selv. Jonas kan nu køre sikkert hjem, og han behøver ikke tænke på folkene i trafikken eller bøderne fra politiet.